Vi skal nu se på, hvad en brøk er for noget. Og du kan starte med at tegne en vandret streg. Vi kalder det for en brøkstreg. Og nu skal der stå et tal over og under brøkstregen. For at blive lidt klogere på det, så tegner vi en cirkel. Du kan tænke det som en lagkage set opfra. Og nu gør jeg det, jeg inddeler lagkagen her i 4 lige store stykker. Og dermed skriver vi 4 under brøkstregen. Vi kalder 4 for brøkens nævner, fordi den nævner, hvor mange lige store stykker lagkagen var skåret i. Nu gør jeg det, at jeg farver nogle af felterne herover. Jeg farver 3 af felterne, og dermed kan jeg skrive et tretal over brøkstregen. Vi kalder tretallet for brøkens tæller, netop fordi den tæller, hvor mange felter, der er farvet over i figuren. Vi kalder brøken for 3/4, og den betyder, at 3 ud af 4 felter er farvet i sådan en lagkage, hvis man havde tegnet det sådan.